Vi har valgt de tre mærker, fordi vi lægger stor vægt på at være troværdige. Det er det, helse lever af. Og det med at tage ansvar for miljøet, klimaet, det er også et meget vigtigt issue for os. Først og fremmest, når vi taler om bæredygtighed og så videre, så kan man sige, at det er jo simpelthen desværre en myte, at trykte publikationer belaster vores skove og dermed vores klima. Det er faktisk modsat. I hvert fald i Danmark, der er alle trykte publikationer, de kommer fra bæredygtighed, altså bæredygtig skovbrug, primært i Europa, og hvor man kan sige, at der bliver plantet flere træer, end det bliver fældet. Vi tror på det trykte magasins fremtid. Ja, det magasin, jeg har fået ansvaret for, også leverer på det område, altså miljø, klima og tryghed i den forbindelse, betyder rigtig meget, fordi det giver også mening for mig selv. Både personligt og også som fagperson, at vi har den der sammenhæng, at pengene passer, at vi ikke siger et, skriver et og gør noget helt andet.